When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the wounds we hail are the worst of all and the bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the Åndedrætsmeditation. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is. Advarsel. Når du laver mindfulness, er det vigtigt, at du hverken kører bil, slår græs, jonglerer med motorsave. Hvis du gør nogle dele, så stop. For du skal kunne give din fulde opmærksomhed til meditationen og sidde afslappet med begge ben i jorden. Når du mediterer, bliver du i løbet af få minutter meget afslappet og finder indre ro og fokus. Det er derfor også meget godt mod stress. For at få det ultimative udbytte, altså mest ud af din mindfulness, er det vigtigt, at du bruger høretelefoner. Det er ikke tilfældigt, at topsportsfolk, skadestuepersonale, amerikanske elitesoldater bruger de her mindfulness-metoder til at håndtere enorme psykiske pres. Nu kan man godt tro, at mindfulness er noget helt nyt, men alle hemmelighederne omkring det har været brugt gennem årtusinder, blandt andet i buddhismen. Det, der rent fysisk sker, når man laver mindfulness, er, at hjernebølgerne sænkes ned til et niveau mellem vågen tilstand og søvn. De her bølger kaldes alfabølger. Det viser sig, at du med så lidt som 4 gange 15 minutter om ugen kan få adgang til de effekter, der medfølger mindfulness. Som blandt andet større kontrol over dine tanker, øget stabilitet følelsesmæssigt, mere nærværende, øget selvindsigt og bedre helbred. Og det er derfor ikke tilfældigt, at store virksomheder som blandt andet Google og Apple bruger mindfulness til deres medarbejdere.